defend vores gud, eller angribe deres, sådan til, når den ene af dem er død, så kan han komme på vores side. Der er kun to lanes, så vi skal have tre i den ene, og to i den anden. Jeg tænker, at my hero går... Hvad? Jeg tænker at gå med Peter, eftersom han er tank. Ja, DK Gamer, gå øverst, så går vi ned og... Skal jeg gå til mig? Jeg går til mig. Kom her til Benjamin. Jeg kommer op og leger med dig! Og så har jeg bare sat Mount der. Nå, lad os se, om vi kan få first kill. Come on. Vi fik det før, gør vi ikke? Det kan jeg ikke huske. Jo, det gør vi. We can do this. Gem mig ind i, gemmer os ind i røgen. Du kan slet ikke se os. Oh my god. Det er fucking noget. Der er to her. Tag to ind nu! Det er så bare fucking... Det er så meget at lave. Lad os bare lave meget at lave. Der er to heroppe også. Skal vi gå på dem? Eller skal vi bare stå og kigge? Ja, vi skal gå på dem. Ej, meget, meget lidt liv, mand. Fuck! Mm. Jeg skal lige ind til den der healing well der. Oh, leg spike. Oh, hell, ja. Au! Det gør vest, det der. Fuck, jeg har lag lige nu. Stop. Kom tilbage. Og der er de ikke meget liv, nogen af dem. Ja, vi nakkede lige en. De var tre hernede. Men vi nakkede lige den ene. Det ser nede nu. Er I tre nede på den? Ja, ja, eller to lige nu, okay. Hedder det. Hold da ikke så godt, det der. Vi dræbte den ene af dem. Oh god. Hun skal også lige have med en fed igen. Jeg failed lige lidt. Det er hit. Holy shit! Hvad? Jeg stemmer for, at Benjamin og DK Gamer, I angriber, hvor vi defender vores hero, end hvordan det ser ud. Nej, jeg tror nok, vi defender, der går den op med mig, DK Gamer. Okay. Jeg kan bare stå her om bare sådan. Giv lige dig noget, Peter. Kommer I op? Ja, lad os angribe. Vi har en nu, det kan godt nok. Yes. Yes. Der var det. Okay, hun lever igen. Au. Jeg er død. Save you. Har jeg blokket ham? Ja. Bare ned på Hadius, han er i position. I skal ned og angribe bare. Eller nok ham der. Der er tre heroppe. Ja. Vi kommer. Jeg vil dø. Der er Valor. Det er ikke det bedste tidspunkt, Black Spike, det her. Der er mange. Han løb, Peter. Ah, han fik fuck. Ned og angribe os, ned og angribe os. Jeg har det godt hernede. Jeg kan ikke, Jeppe, du kan angribe. Nå ja. Ja, det er i gangen. Du er ikke mega langsom. Ja, godt, Jeppe. Hvad gjorde jeg? Du kan gøre, så de ændrer positioner. Når den ene kommer fra, så ændrer de positioner. Og... Det er et dårligt sted, den kigger. Hey, jeg synes, jeg brødder død. Der er den her! Jeg har bare ikke så meget liv. Ah, det er nok. Nej. Is. Der er en af dem, der ikke har noget liv nede ved vores. Nej, Peter. Vi kan godt vinde over dem her, der. Dum, dum. Ah, der er der! Oh my, oh, hej. Jeg vil ned og angribe. Hey, yeah. Jeg gjorde den. Hej, ser vi det. Værsgo. Jeg går på sammen. Kølling. Oh shit, er jeg alene hernede? Ja. Jamen, der har du den der kæmpe dæmon. Ja, okay. Hurry mortals, I move. Oh god. Gates of heaven. Please.
Har vi ikke lige valgt et talent? Jo. Næsten, synes jeg i hvert fald. Men nu vælger vi en mere, åbenbart. Oh god. What's that over there? Løbe, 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 løbe. Det var nederen. Ej, jeg havde lille liv, mand. Åh, nej, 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 nej. Jeg går lige tilbage. Jeg har intet mana, jeg er nødt tilbage. Jeg har bare fuld mana. Man kan bare afstå mig. Skal vi sende dig møsene, Kim, der er lige her? Er som nej. Ja, lad os gøre det. Kan jeg lige lige holde noget til Sørfk? Fedt. Og så er jeg tilbage. Er der brug for mig? Ja! Yeah. Jeg kommer med healing, dreng. What? Gør nu! Sonja, man. Jeg går bare angriber. For nu har vi skubbet dem lidt tilbage. You have my friends. For now. You gave them what they deserved. Åh, okay, vildt tit. Ja, det der. Åh, hvad? Healing for the win der. Og det er jo sådan. Big healing. Er det ikke? Jeg fik det mega meget liv af det. Ja, det. Han der... Bass burde komme her, herover, eller hvad? Nej. Åh, oh, det er det. Hej Peterne. Hvad er det, Peter? Væk op! Dyk, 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 dyk. Sådan. Ej, fik. Op og hjælp, Nico! Op og hjælp, Nico! Kom her! Ja, hun er dog. Hun vil ikke gøre nogen vej. Kom så. Jeg skal derop. Hvad kommer vi igennem, tror jeg? Det tror jeg også, vi gør sgu. De står klar på den anden side i hvert fald. Ja, jeg tror ikke, de tager angive os, når vi har den der. Der er ikke noget liv. Åh, oh, jeg er lav på mana. Jeg er virkelig lav på mana. Bare løb hvis du kan. Løb hero hvis du kan. Skade bygningen en del. Jeg tror lige, jeg tager et hold tur tilbage. Når du det? Once more. Oh, jeg går lige ned i bunden og gør sådan, til vi får pushet vores mennesker frem lidt der. Skal vi tage møsene? Vi tager dem her ned til venstre. Jeg tager dem her oppe. Det var dørt, Nicky. Det ville være dejligt. Oh, jeg har healeren her nede. Kommer ind til. Fuck. Kom til. Ja, godt hjem. Sådan. Wow. Det er sådan, hun er bare så tanky, og så gør hun så meget. Oh shit. Der er mange der. Der er tre af mig på toppen.
Hvor du den der i bunden, Peter? Ja. Åh! Oh! Nå, no, okay, yes. Fight me, bitch. Oh, shit! Don't fight me, alle. Det var bare for sjov. Fight me, bitch. Der var sådan en lille pige, og bare fight me, bitch. Fight me, bitches. Come on. Åh, oh, der er mange der. Jeg havde da skrevet sådan en lille cloud serpent. Det kan du godt klare nu. Angrib dem. Men angrib dem! Der er fire. Der er fire. Der er fire. Der er fire. Jeg kommer med, dreng. Jeg kommer med nu. Jeg kommer ned, og det er væk. Åh, oh, shit. Nej, den er fucking halvugle, mand, der altså. Fucking ugle, mand, det var dem, der holdt dem i liv. Hey, de kæmper. Vi skal ind og lave bosskamp. Efter ham, der dør, ja. Der er det ikke en healer i 30 sekunder. Vi kommer nu, vær klar på det. Yes. Okay, ville hun dø, eller hvad lavede hun? Sov, jeg tror, hun bare ikke leve længere. Fuck, jeg valgte noget forkert. Jeg går ned i bunden. Jeg er en mercenary camp, de har fået op at køre. Ej. Vi kan ikke have dem ned. Han er en bord. Jeg har backup af vores skud hernede. Eller hvad det er. Jeg har faktisk fået et kill. Det er tydeligt. Nå, kom der! Yes! Ja, tag den her. Jeg kan stande den. Ah. Eller, mit parachute er faktisk stående her, men det er rent okay. Oh, jeg er jo. Hey, synes du ikke, du skulle komme lidt mere herude? Nej, pis ramt ikke. Jamen, det er alligevel. Jeg tror, hvis vi vinder. Det tog en gang 15 minutter, mand. Damn. Gik hurtigt. Jeg klapper bare. Jeg fik 10. Jeg fik ikke særlig mange kills, men jeg skadede det. Gør jeg da ikke. Tror jeg da ikke.